Halløjse. Goddag. Goddag. Jeg så dig. King.dk. Skal jeg klikke? Nej! Men du har også kompetencer. Goddag. Det er rart skæg. Den var god. King.dk. Hvad kan jeg med Cam? Du kan finde folk med de rigtige kompetencer. Du kan fremvise dit projekt. Det er et værktøj til iværksættere og folk, der gerne vil springe ud. Altså i iværksætteri. Ikke at der er noget i vejen med at springe ud af andre ting. Hvorfor kan jeg ikke bare bruge LinkedIn? Det er fordi LinkedIn bygger op omkring, at du har et netværk. At du skal ud og finde et netværk. Du skal opbygge et netværk. Hvor mit projekt, der handler det om, at netværket kommer til dig. Kan du ikke bare sige sådan noget, men nu har du siddet og prøvet på det her halv time. Jo, jeg får det afsluttet nu. Mangler du også folk til dit projekt? Og sidder du også fast i dit projekt? Prøv at klikke det, du. Ja. I hørte, hvad han sagde? I just came. Alting er ikke så nemt, som det ser ud til. Nogle gange så har du brug for at finde folk med de rette kompetencer. Mangler du også folk med kompetencer, du ikke har? King.dk. Se, så er det nu, du skulle komme ind med det logo der jo. Kasse på hovedet, det vil være. Hallo, det er mig, der har kameraet.